Ja, hvis det er godt. Du vil jo da blive valgt. Det er hjemmeværnslinen, den der hvide en. Den sprang. Nej, det er bare op. Ja, vi trækker nu. Hvad er det? Bare vent til, at de slipper de 900 heste løs der ombord. Ja, nu kommer Edder Holmen nu. Ja, nu kommer han også fri. Ja, det gør han, ikke? Den får du nok noget at leve af, ja. Så er den fri, ja. Det er ikke lidt af, så de kan få igen det der. Så er det.